Hej og velkommen til vores YouTube-kanal. I dag der tager vi et kig på et, synes jeg i hvert fald, rigtig spændende og nyt produkt fra italienske Sonus Faber. Det er den, der står bag ved mig her, Omnia. De fleste de kender nok Sonus Faber for at lave nogle virkelig lækre og velspillende højttalere i den passive kategori. Men med Omnia, der har de altså lanceret en lidt anderledes højttaler i forhold til, hvad de normalt laver. Omnia er faktisk ikke den første soundbar, Sonus Faber har lavet. I 2016 der lavede de en, der hedder SF16, og SF16 var et virkelig lækkert produkt, men problemet, i hvert fald for de fleste, var, at den kostede omkring 100.000 kroner, og det er mange penge for sådan en højttaler. Men med Omnia, så har de som sagt lanceret et nyt produkt, og til en pris på omkring 15.000 kroner, så får du altså en virkelig lækker designet højttaler, som kan levere musik i høj kvalitet og er nem og brugervenlig at bruge i dagligdagen. Sonus Faber Omnia kan afspille musik fra flere forskellige kilder. Den primære for de fleste vil nok være at bruge den til en streaming-funktion. Og her er den ret godt dækket ind. Du får Spotify Connect og Tidal Connect, og fordelen her er, at afspilningsfunktionerne ligger i højttaleren, og altså ikke bliver afspillet fra din telefon eller tablet eksempelvis. Så Sonus Faber Omnia forbinder direkte til Spotify eller Tidal server og får musikken serveret direkte derfra. Det er en fordel både i forhold til stabiliteten af afspilningen, men også i forhold til lydkvaliteten selvfølgelig. Hvis du vil streame direkte fra din smartphone, computer eller tablet, så kan du benytte Bluetooth. Den har Bluetooth aptX HD, og det fungerer fremragende både til Android og iPhone. Apple bruger normalt det, der hedder AAC Bluetooth på deres apparater, i hvert fald på deres tablets og telefoner. Og om AAC er understøttet i den her Omnia, det har jeg faktisk ikke fundet ud af, fordi hvis det ikke fungerer, så falder den tilbage på standard Bluetooth. Og i forhold til at bruge Bluetooth, så synes jeg faktisk ikke, det er interessant, fordi den understøtter nemlig også Apples AirPlay. Og AirPlay er meget mere stabil og i højere kvalitet end Bluetooth er. Fordelen her er altså, at AirPlay 2, som den her understøtter, kan indgå i et multirumsystem. Så hvis du har andre højttalere eller apparater i hjemmet, der understøtter AirPlay 2, så kan du altså sætte dem alle sammen til at spille synkront i hele hjemmet, og der kan den som sagt indgå i et system. Udover AirPlay, så understøtter den også Chromecast, og Chromecast er jo rigtig udbredt efterhånden, og det fungerer også rigtig godt. Og hvis man tilføjer den her højttaler i sin Google Home app, så kan den også indgå som et multirumsystem. Den fungerer også med Google Smart Assistent, men har ikke nogen mikrofon indbygget, så du kan altså ikke tale til den her Sonus Faber Omnia og bede den om at spille noget musik. Til gengæld, hvis du har en Google Home højttaler på dit netværk, så kan du sige til den, hey, spil din favoritplayliste på Sonus Faber Omnia i stuen. For lige at få afsluttet den her med at spille musik på Omnia, så har den faktisk en enkelt analog indgang, og det er sådan en lille pussy mini-din indgang. Men du får altså en mini-din adapter med til den, og til den her mini-din adapter kan du så tilslutte en analog kilde af den ene eller den anden slags, men den er faktisk også kompatibel med pladespillere, så hvis du har en pladespiller med pickup, så kan pladespilleren altså tilsluttes direkte til Omnia uden yderligere forstærkning i form af en ekstern RIA-forstærker. Der er faktisk en indgang mere på den her Sonus Faber Omnia, og det er en HDMI-indgang med Audio Return Channel. Og det betyder, at du med et enkelt kabel kan tilslutte den til dit fjernsyn og få lyden fra fjernsynet ned i højttaleren. Der er også nogle fordele i forhold til betjening, og du kan blandt andet bruge din fjernbetjening til fjernsyn til at justere lydstyrken på Omnia-højttaleren, når du har den tilsluttet via HDMI med Audio Return Channel. Der er en sidste streaming-funktion, som jeg lige er nødt til at nævne i forbindelse med Omniaen her, og det er simpelthen, at den er Roon-ready. Det betyder kort og godt, at du kan have en Roon-server, det kunne eksempelvis være en In-Ear Zen Mini stående på dit netværk, og det musik, der ligger på den, det kan du så streame direkte til Omniaen og betjene det via en app på din telefon eller
computer eller tablet. Så det fungerer virkelig, virkelig godt, og man får jo her blandt andet fordelen af Runes glimrende håndtering af digitale filer. Så det kan kraftigt anbefales at kigge den vej, hvis man gerne vil have noget, der fungerer rigtig godt. Og som sagt, så fungerer det til en masse forskellige apparater, ikke kun Sonos Faber Omnia her. I forhold til at betjene Sonos Faber Omnia, så kan man gøre det på flere måder. Hvis man bruger streaming, så har man jo typisk sin telefon eller tablet involveret, og så kan man styre både lydstyrke og så videre der, og det fungerer ganske glimrende. Herudover så medfølger der også den her lille fjernbetjening, og den har flere forskellige funktioner. Du kan blandt andet skrue op og ned, du kan mute den, sætte på pause, springe frem og tilbage i nummer, du kan vælge indgang, og så kan du også kontrollere lysstyrken i de her 4 striber, der løber på toppen af Omnia. Og de kan altså justeres i 4 trin, den kan være helt slukket, og så kan de så justeres i 3 trins lysstyrke. Herudover så kan du betjene Sonos Faber Omnia direkte på toppen af højtaleren her. Den nederste af de her lysstriber er nemlig berøringsfølsom, så den kan du vælge at bruge, hvis du vil skifte indgang eller justere lydstyrken. Det gør man ved at trykke på de 2 prikker, der sidder en på hver side af den mindste af striberne her. Og det fungerer også ganske glimrende, så det er rart nok lige at have sådan en mulighed, hvis man ikke lige har sin telefon eller fjernbetjeningen her ved hånden. Sonos Faber Omnia er en 4-vejs stereo-højtaler og en lidt utraditionel opbygning. Det har Sonos Faber simpelthen valgt at gøre i forhold til at kunne levere et bredt lydbillede eller en bred soundstage og et mere multidimensionelt lydbillede. Normalt med sådan en type højtaler her, så er det meget nemt at høre, når den spiller i forhold til, hvor kommer lyden fra her. Og det bliver sådan et meget snævert lydbillede, hvor man skal sidde stort set direkte lige foran den for at få en god oplevelse ud af det. Men det skal man altså ikke med den her Omnia. Som sagt, så er den udstyret med hele 7 højtalerenheder, og de her enheder drives af en 490 watt forstærker, så der er rigelig effekt til at drive dem alle sammen. Der sidder en enhed i hver side af højtaleren, og det er dem her, der er med til at levere det her mere tredimensionelle lydbillede. Det er en funktion, som Sonos Faber kalder crescendo. Herudover så sidder der på fronten 4 højtalere, og i bunden sidder der en woofer, som tager sig af de nedre frekvensområde. Den her crescendo-funktion bringer mig lige til det sidste element i den her video om Sonos Faber Omnia, og det har lidt at gøre med betjeningen, og det er sådan et lidt underligt valg, der måske kan have noget at gøre med, at det reelt er den første i noget, jeg tror bliver en serie fra Sonos Faber i virkeligheden, med de her højtalere, der benytter Crescendo DSP'en og de flere enheder. Og det, der er lidt underligt her, det er, at man kan godt slå den her Crescendo-funktion fra, men da der ikke er nogen app, der er dedikeret til den her højtaler, så har du altså ikke en app, du kan gå ind i. I stedet så skulle du logge ind gennem din webbrowser, fordi at højtaleren, når den er på dit netværk, kan generere en webside, du kan logge ind på. Herinde, der kan du så aktivere eller deaktivere den her Crescendo-funktion. Og det kan være smart, hvis der er noget musik, hvor man tænker, det her det lyder måske ikke helt godt, så kan man altså slå funktionen fra, men man får altså det her meget smallere lydbillede. Til langt det meste musik, der fungerer Crescendo-funktionen altså som den skal, og der tilføjer det altså noget godt og noget ekstra til lyden. Herudover så er der en funktion på højtaleren, som hedder Loudness Maximizer, og den er altså som standard tilsluttet. Igen, den kan du kun tilgå, hvis du går ind på den hjemmeside, som højtaleren genererer, og som så er tilgængelig på dit netværk. Og det synes jeg igen er lidt mærkeligt, fordi den funktion, Loudness Maximizer, er aktiveret som standard. Lige så snart man får den funktion slået fra, så spiller musikken, så falder det hele på plads, og der kommer ro over lydbilledet. Så hvis man investerer i den her højtaler, så vil jeg som noget af det første anbefale, at man går ind og deaktiverer den her Loudness Maximizer funktion. Man kan næsten høre det, alene bare navnet Loudness Maximizer lyder som noget, der ikke har noget at gøre på et hi-fi-apparat. Inde på den her webside, som højtaleren genererer, der er også lidt flere muligheder for indstilling og opsætning af højtaleren. Det er primært i forhold til netværksfunktionen, hvor man kan vælge, om man kun vil bruge kabel, eller kun trådløs, eller sætte den til automatisk.
det er i princippet nok ikke noget, man behøver at gå ind og justere på, når højtaleren den er sat op. Herudover så kan man gå ind og søge på firmware-opdateringer til højtaleren, og igen, det er noget, man kan gå ind og gøre manuelt og tjekke, om der skulle være en opdatering, men som standard, som jeg har forstået det i hvert fald, så søger højtaleren hver nat kl. 2 efter en ny firmware, og hvis der er en ny firmware, så bliver den hentet og installeret automatisk. Så i princippet nok ikke en funktion, du behøver at gå ind og tjekke efter en ny firmware hver dag, eftersom det sker automatisk. Sidste funktion i den her hemmelige hjemmeside opsætningsfunktion, det er, at man kan vælge, om højtaleren den er placeret tæt på eller langt fra en væg. Og igen, så er det en funktion, der rent faktisk betyder noget for lydkvaliteten, så det er sådan lidt ærgerligt, at den ikke er lidt mere let tilgængelig i virkeligheden. Jeg kunne virkelig godt tænke mig, at Sonus Faber enten havde valgt at lave en app, hvor de her funktioner var let tilgængelige, eller simpelthen have lavet en dedikeret knap på fjernbetjeningen, hvor man kunne styre det. Jeg håber, de får lavet en opdatering med en app, så det bliver lidt nemmere, og hvis de ikke gør det, så i hvert fald i fremtiden få sørget for, at de her funktioner ligger på fjernbetjeningen. Det er faktisk det eneste dårlige, jeg har at sige om den her højtaler. Det var sådan set alt, jeg kunne finde på at sige om den her Sonus Faber højtaler. Jeg har den haft stående et par dage og har brugt den til både film, men mest af alt til musik, og mest af alt til musik fra min Roon-samling. Hvis du har fået noget ud af at se med i videoen her, så må du meget gerne give den en thumbs up nedenfor, så bliver jeg rigtig glad. Og hvis du gerne vil se nogle af vores fremtidige videoer, så sørg for at abonnere på vores kanal, så kan du se dine videoer i dit YouTube-feed, lige så snart vi får lavet noget nyt. Herudover så er der selvfølgelig vores hjemmeside, hvor du kan gå ind og tjekke en masse hi-fi-produkter, og du kan også finde Sonus Faber Omnia-højtaleren derinde naturligvis. Det er på tapeconnection.dk. Og vi har også en butik. Vi er ikke bare en webshop. Vi har en butik og har efterhånden været en butik i mere end 25 år. Og hvor vi tidligere har ligget på Europaplads inde i Aarhus, så ligger vi nu uden for Aarhus på Søren Nymarksvej 21 i Højbjerg. Og der har vi store lokaler med masser af demofaciliteter, så uanset om du leder efter en ny forstærker, CD-afspiller, netværksafspiller, højtaler eller hovedtelefoner, for den sags skyld, vi har masser af hovedtelefoner, hovedtelefonforstærkere, kabler, alt i tilbehør har vi i butikken, og du er meget velkommen til at komme forbi, få en kop kaffe og opleve nogle af de her produkter på tæt hold. Tak fordi du kiggede med. Vi ses.